Hej, jeg vil lige vise, hvordan man på sådan et batteri, som ikke normalvis kan vedligeholdes, det står der i hvert fald på, at det kan godt vedligeholdes. Det skal selvfølgelig være et batteri med syre på, og derved så er der også destilleret vand oven på cellerne. Men det er jo limet her, som I kan se, og så det skal man selvfølgelig have brækket af lige så forsigtigt den første gang. Nu har jeg haft det her låg af, så det er nemt nok for mig. Jeg må bruge en skruetrækker eller en kniv. Så bræk det op. Der, sådan her, det er bare sådan en lille plastik. Lige sådan her. Nu har jeg som sagt haft det af. Det tager man af. Og så er propperen her nedenunder, hvor der er vand nedenunder. Der er lidt vakuum under de der propper. Men af med dem. Nu tager jeg lige 2 af. Der var en prop der. Og en prop der. Og så kan man måle, hvor meget vand der er over. Og man kan se her, hvis man siger, at det her det er toppen af batteriet, der hvor propperne de sidder, og så derned til, der kan i hvert fald, det er nok, hvis der er luft det stykke der, over cellerne, som ligger længere nede her. Jeg har en strips, som jeg måler med. Stikker den ned. Helt ned, hvor den ikke kan komme længere. Løfter op, og så kan man se, det er ikke så nemt her, men der er ikke andet end 5 mm vand. Og der kan sagtens være vand helt derop til. Så det vil sige, derfra og dertil, det er vand, der er forsvundet siden sidste år, eller siden sidste vinter, da jeg også lavede det her på det her batteri. Så har jeg en sprøjt, hvor jeg sætter sådan en lille gummislange på, som kan gå ned i hullet der. Og det er vigtigt, at der er god plads i hullet, sådan at når du hælder væske der ned i, at der så kan komme luft op. Så har jeg destilleret vand, bare almindelig destilleret vand, som jeg hældt op i en bøtte, et låg. Og nu ved jeg jo cirka, fordi jeg har prøvet det så mange gange før, at hvor meget der skal i. Så jeg fylder sprøjten op til 10 ml. Propper den lige så forsigtigt hernede i. Og det gør jeg en gang til. Ned i samme hul. Sådan. Så måler jeg igen. Lad være med at putte fingrene ind på, for der er jo altså syre i. Stikker ned så langt den kan komme. Skal vi se. Prøv lige en gang til, for at være helt sikker. Der. Det glider godt nok af. Prøv lige en gang til. Nu er der vand helt derop til. Det vil sige, at jeg har fyldt op dernede fra og derop. Så nu er der cirka 2 cm, 1,5 til 2 cm op til låget. Altså heroppe, derfra og så dernede. Hvis man holder stripsen hen og holder den ned der, så kan man se, at vandet det går derop til nu. Så det synes jeg, det er fint. Og det gør man så i alle hullerne nu. Skal vi lige se her. Ja, så tager jeg lige og fylder noget i celle nummer 2. Og der skal cirka det samme i, for jeg har målt at en sprøjte. Og vi tager en sprøjte mere, 10 ml mere. Det vil sige 20 ml er cirka forsvundet i løbet af sommeren. Sådan. I mål. Tør stripsen af. Mål efter. Og det er derop til. Og det passer cirka her til kanten der. Så er det fint. Så lukker man hulleren igen med gummipropperen. Tager låget. Sætter det på. Sådan. Og så har jeg noget almindeligt, sådan noget sort tape. Og det sætter jeg bare lige på her. Her henover, og hernede over, og hernede over. Så er det meget nemmere at vedligeholde det igen til næste år. Håber det hjælper nogen til at spare lidt penge.